Det drejer sig. 2 skolepedeller mødes i kopirummet, og sød musik opstår. Skål. Ved du hvad, Vagn? Jeg kan lide den måde, du arbejder på. Ingen dække dig. Thank you. Bare skide godt pedelarbejde. Tak. Ja, giv dem tørt på, du. Nu! Sådan. Nu går det løs, og jeg går rundt her på skolen sammen med Ole om mit kæmpe nøglebund, der er tungt. Så ved enhver elev, hvad der sker. Vi skifter lysstofsrør og giver lærerne nyt kridt her. Og hvis en inspektør står og mangler pærer, så kalder han på Vagn, for mit navn er kendt at være en lærer. Mig og min kammersjuk Ole kan lige flytte den her overhead op på den anden side af vores skole. Hey, Vagn, good lord. Dit navn er kendt helt ude på Christianshavn. Jeg husker tydeligt sidste faste lavn. Alle mennesker sagde Vagn. Han gør virkelig meget gavn, det gør han. Du havde hængt dit faste lavstønde op i et snor på den smukkeste måde. Ja, på den smukkeste måde jeg overhovedet nogensinde har set overhovedet. Jeg kan lide den måde du arbejder på. Ingen digge dig. Dygtig til dit job, der er du. Jeg kan lide den måde du arbejder på. Ingen digge dig. Gav du ikke et smøg? Hey, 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 oh. Skål, du. hey, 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 oh. Skål igen, kammerat. Hey, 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 ho. Hvad er det, et nøglebånd, du har der i lommen? Hey, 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 ho. Eller er du bare glad for at se mig? Hvad fanden? Kaldte du mig bøsse? Nej, gør sgu da ikke. Hvad Gør du sgu da? Gør sgu da ikke, Du de store nar. instruerer sgu da, jeg er Hold bøsse, da op, din Kjeld. kæft, mand. De store svin, jeg hader dig. Hvad fanden, det er sgu da dig, der kalder mig bøsse. Ja, undskyld. Ja, prøv at høre, Vagn. Det må du fandme undskyld. Du er min bedste ven. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Er du bøsse?